Klar? Ja. 3, 2, 1. Kør. 100 højre 1 ned. Højre 1 ned. Højre 1 ned. 60 venstre 1. Det er 60 venstre 1. Og venstre 1 i 100 højre 2. Og 100 højre 2. I højre 2 lang. Højre 2 hen ad pallen. I højre 2 lang. Og lang 60. Lang 60 kommer højre 4. I venstre 4 ujævn. Højre 4 her. I venstre 4 ujævn. I venstre 3 lang lang. Og det er venstre 3 lang lang. Efter lang lang i krus. Straks i højre 2. Straks i højre 2 op. 60. 60 højre 1, og den er ujævn. Helt op. Højre 1 ujævn. I 100 helt nede. Højre 2. 100. Og det er højre 2. Fremdæk. Højre 2. I 100. Højre 5 i højre chikane. Højre 5 uden om Volvo. I højre chikane. I højre 4. Højre 4. Efter chikane. Højre 4. 60. Højre 1 ned. Og det er en ny omgang. Helt nede. Højre 1. I 60. Venstre 1. Og det er venstre 1. I 100. 100. Kommer højre 2. Og det er højre 2. I højre 2 lang. Og efter lang 60. Efter lang 60. Højre 4. I venstre 4 ujævn. Højre 4 nu. Venstre 4 ujævn. I venstre 3 lang lang på grus. Venstre 3 lang lang på grus. Straks i højre 2 op. Straks i højre 2 op. 60. Højre 1, og den er ujævn. Højre 1 ujævn. Helt op. I 100 højre 2. Og det er 100 højre 2. Højre 2. I 100 højre 5. Og det er højre 5 i højre chikane. I højre 4. 60. Højre 1 ned. Vi skal have en omgang endnu. Højre 1 ned. 60 venstre 1. Og det er venstre 1. I 100 højre 2. Højre 2 helt nede. I højre 2 lang. Efter lang 60. Og det er lang. 60. Højre 4. Højre 4 nu. I venstre 4 ujævn. Venstre 4 ujævn. I venstre 3 lang lang på grus. Venstre 3 lang lang ind på grus. Straks i højre 2 op. Straks i højre 2 op. Og 60. Højre 1, og den er ujævn. Højre 1 ujævn. I 100 højre 2 helt nede. Og det er højre 2 helt nede. I 100. Højre 5 opmærksom i højre chikane. Højre 5 opmærksom. Højre chikane i højre 4. Chikane. Højre 4. Og vi skal 60 venstre 1 ud. Vi skal 60 venstre 1 ud. Og vi skal venstre 1 ud. Venstre 1.